høre lidt mere om senere. For Tønder Kommune og Tønder Erhvervsråd er erhvervsudvikling højt placeret på vores dagsorden. Det er en sag, vi er fælles om. Vi har også en fælles bevidsthed om, at erhvervsudvikling ikke kommer af sig selv. Vi skal gøre en ekstra indsats, og vi skal være dygtigere end de andre. Vi skal have... For det er virkelig svært ikke at blive begejstret, når vi markerer årsskiftet ved at kigge i krystalkuglen på Schackenborg. Det betyder heldigvis også, at jeg ikke skal trætte jer med de organisatoriske detaljer og diagrammer og de grundlæggende planer, vi har i detaljerne, gør det med respekt for Schackenborg og vores fælles arv. Men 2015 vil være et slags forsøgsår, hvor vi prøver flere ting af. Altså kommer vi til at opleve en masse begivenheder og arrangementer på Schackenborg, hvor jeg godt tør love, at vi kan forvente royalt besøg, hvor til arrangementet måtte passe til. Men Schackenborg bliver bestemt også et besøg værd, selvom de royale familie ikke er hjemme, eller der måske ikke lige den dag er et særligt arrangement til det formål. Som med sit lidt fabrikslignende udseende antyder, at her skal der skabes noget. Echo har givet huset det meget passende navn Mind Factory by Echo. Her skal vi sende hovedet ind for at arbejde på fabrikken. Vi skal gå på værkstedet, vi skal bygge idéer, og vi skal tænke nyt. Echo selv står jo som bekendt for nytænkning, for at tro på, at selvom den mest fantastiske sko er lavet i dag, så kan den altid laves bedre end det. Tak skal du have. Det går. Mange tak. Ja.